Jamen, goddag og velkommen her til Hyggeonkel, hvor jeg nu vil pakke spil Pixo op. Det er sådan en ekstra service, jeg har her på Hyggeonkel. Så kan man bedre vurdere, hvad det er, man køber, inden man sådan ligesom bestiller det hjem. Og lad os få åbne æsken, og så er det første, man støder på, det er jo spillereglerne, og det er da meget praktisk, vil jeg sige. Så man ved, hvordan spillet skal spilles, og så er der selve spillebrættet. Hvis jeg lige folder den ud, sådan der. Så kan du se, hvordan det ser ud. Og så er der de her. Ja, så er der selvfølgelig blyanter. Og der er papir til. Det er rart nok, når nu man skal tegne. Og så er der de her Pixo-bokse. Se, de kan åbne sådan lidt efter lidt. Så din tegning den langsomt bliver afsløret. 3, 4, 5, 6 af dem alt i alt. Jamen, det passer også med, at jeg kan spille 6 spillere. Det var da vel nok heldigt. Og så er der så kort, hvor der står, hvad det er, du skal tegne. Jeps. De ser sådan ud, og på bagsiden der er de selvfølgelig ikke farveslørende, det er klart. Og ja, der er en boks mere. Og den er også fyldt med sådan nogle kort. Så du render ikke tør sådan lige forløbigt. Så er der selvfølgelig brikker. Jeps. Der var også 6. Og en terning. Og det er faktisk ingredienserne til det her spil. Jamen køb det her hos Hyggeonkel.